alle sammen, og velkommen til Copenhagen Historic Grand Prix, hvor vi er taget ind til et lille arrangement herinde med lidt racerløb. Vi har taget lidt Porsche med blandt andet. Jamen, vi kører race for ride med en anden Porsche også, hvor vi samler penge ind til Rigshospitalet. Men den får jeg se lidt senere, og så kan vi fortælle lidt om den. Så følg med og kig på den race og se de dejlige omstændigheder herinde i København. Det er sjældent, vi er til byløb med sådan noget race her. Så tommel op. Bag mig så er vi trukket ned til den Porsche, jeg snakkede om hernede i Ryttergården. Det er en Porsche 911 GT3 Cup, som vi altså i samarbejde med Cross Racing har fået med her i det her race for ride, hvor at vi simpelthen sælger ture, som så doneres til Rigshospitalets børne- og ungeprogram. Så det er faktisk alle de fede biler, som I ser her, som I også har set tidligere på videoen, dem kan man kunne købe ture i, og så så giver vi alle pengene til Rigshospitalet. Så det er et godt formål det hele, og det er fedt, og det er race, og det er lige sådan noget, vi kan lide. Som nogen nok tror, så er det jo ikke bare en almindelig GT3 gadebil, det her. Det er jo det, man kalder en cupbil, som altså er en fuld racerbil, der er bygget fra bunden som en racerbil. Så som I kan se her, når vi åbner døren, så er den altså fuldstændig strippet for alt, hvad der hedder udstyr og lækre ting som læder og alt muligt. Og døren her, det er bare et stykke carbon, så den vejer ingenting. Det er ret fedt. Det er en 485 hestes motor, der ligger i den, og den lyder formidabel. En rigtig, rigtig fed Porsche-lyd, som vi godt kan lide. Og her, der står R. Bremer, som er vores kære Ronny Bremer, der er chauffør i bilen i weekenden, som der kører de her penge ind til Rigshospitalet via Ræs for Ride. Som nogle af jer nok ved, så er Ronny nok en af de mest kendte racerkører inden for dansk motorsport. Så han kan godt finde ud af at køre sådan en rundt på en bane. Så får lige set godt logo. Tak for denne gang, og tak fordi I så med. Vi ses.